Oh my god! Shit, Carsten. Oh, fuck. Ej, hvor var det vildt. Der var ikke meget en hud, der stak op der, var det det? Åh, typisk. Nå, hvad fanden? Jeg fik flere fisk. Jeg svømmede faktisk. Man skulle ikke tro, det var et styb lige der. Nej, jeg svømmede 2 meter. Fordi at da jeg gik i, så... Er det ikke koldt? Hvad? Er det ikke koldt? Jo, og det sjove det var, da jeg kom ind mod noget, hvor jeg kunne bunde, jo mere jeg kom opad med kroppen, jo mere begyndte vandet at løbe ned i vadersene. Der var ligesom sådan en vakuumtryk, der holdt det ude. Er der vand nede i vasen nu? Ja, det har jeg. Skulle jeg da lige hilse at sige. Nå, nu gider jeg ikke mere.